Mand fra den absolute højrefløj har på internettet opfordret til at sætte ild til indenrigsminister Lars Løkke Rasmussens bolig. Han gjorde det på en venstreorienteret hjemmeside, og blandt venstrefløjens organisationer taler man lige nu om en optrapning af kampen mellem venstre- og højrefløjen. Det var en af venstrefløjens debathjemmesider, Anarkistisk Debatforum på hjemmesiden BZ-by, der ufrivilligt lagde hus til opfordringen om at angribe indenrigsministerens hjem. Indholdet af det, han har truet med, er sådan, at der er god grund til at tage det alvorligt. Julius Børgesen var tidligere talsmand for den højre radikale gruppe Dansk Front. Det var ham, der skrev opfordringen under dække af at være venstrefløjsaktivist på Anarkistisk Debatforum. Han har til politiet forklaret, at han ville bevise, at det også var her, at gerningsmændene til attentatet mod integrationsministeren i fjor skulle findes. Jeg synes, det er en skræmmende udvikling, og jeg synes, det er en klar tendens, altså, og det er en optrapning, ja. Selvfølgelig er det en optrapning, når man truer med at brænde ministers hjem af. Christina Søby er Rød Ungdoms repræsentant i Antiracistisk Netværk, og for hende er opfordringen ikke alene et angreb på en minister, men også et angreb på venstrefløjen. Man må jo selvfølgelig håbe, at en situation som den her, den er med til at brede lidt mere ud, hvor farlige de er, fordi det nu er en minister, der er i skudlinjen, og ikke bare en indvandrer eller en venstrefløjspolitiker. I opfordringen, som blev lagt på internettet den 3. april i år, kunne det blandt andet læses, at måske skulle man gentage succesen med at brandbombe ministres privatboliger igen, og jeg synes, at indenrigsministerens bopæl ville være et oplagt mål. Jeg synes, det er meget alvorligt, når man er parat til at fremsætte den slags trusler alene for at bringe nogen i fedtefadet. Dansk Front, herunder March i Sverige, har ikke ville lade sig interviewe af TV2 i dag, men hos Anarkistisk Debatforum er indlægget i dag fjernet. Her til aften blev et nyt indlæg så lagt på fra en skribent, der kalder sig den juridiske ejer af debatsiden. Her kan man læse, at indlægget er fjernet, fordi vi vil ikke tolerere ulovligheder, og at vi sletter alle højre radikales indlæg med formål at afspore vores debat. Sagen medfører nu en politiefterforskning af, om højrefløjen eventuelt kan have forbindelse med brandattentatet mod Rikke Hvilshøj i fjor. Og den 32-årige skribent bliver nu sigtet blandt andet for opfordring til særlig farlig brandstiftelse og ulovlig våbenbesiddelse. Og straframmen er her op til 16 års fængsel.